Hej derude, og velkommen til den her video, hvor jeg har været ude og teste sådan nogle her Ino-flod, som de hedder. Hvor jeg var ude og teste dem, for at se, hvordan de fungerer. Det var et helt nyt flod for mig, indtil jeg så min fiskekammerat Christian, han fiskede med det her for en måneds tid, hvor vi var ude og fiske med efter havren. Og jeg måtte straks hjem og så investere i sådan nogle, for ligesom at se, jamen, hvad er forskellen på dem kontra de normale bombarderflod. Og det jeg fik at vide og hørte, det var, at du ved, når du står og kaster med de bombarderflod, når du står og kaster det ud af, så skal du lige sætte hånden på bremsen, fordi ellers så laver det ekstremt meget linekluder, plus at fluen der, hvor du fisker, den vil jo ikke fiske effektivt lige fra starten af. Du vil altså skulle måske rulle 15 gange ind på hjulet, før det hele er strukket ud, og så vil du begynde at fiske effektivt. Men det store problem var, at hvis ikke du fik sat hånden på hjulet, det var, så kunne du være 100% sikker på, at så havde linen med fluen i, eller hvad du nu fiskede med for enden, det havde kludret sig ind i bombardaen, og så fiskede du altså ikke effektivt. Og det skulle man altså have undgå ved at bruge de her Ino-flod. Der skulle det altså virke noget mere effektivt. De skulle ikke lave det samme linkluder. Så jeg måtte ud og investere dem her, og den her jeg har investeret i, det er en flydende. De fås i en flydende form. Så fås de en intermediate, som er sådan her lidt gennemsigtig, kan man sige. Og så fås de også i et synkende, som er den grå farve, ligesom bombarderfloden er. Og jeg købte et flydende, og så købte jeg et intermediate, fordi det var ligesom det, jeg primært bruger. Og de kommer altså og ser sådan her ud. Og de har sådan en lille, en svivel, som du kan se nede i den ene ende. Og oppe i den anden ende, der er der bare sådan et plastikrør, hvor der så er et hul i, hvor du så binder dit fluorocarbon i, hvor så din flue sidder for enden, eller dit powerbait, eller gummijigs, eller hvad du nu bruger. Og selve flådet, det kan også se, som du kan se, at det kan altså køre lidt herinde i. Og hvorfor det kan det har jeg sådan ikke lige rigtig fundet ud af, men det kan det altså. Men en anden detalje, som jeg synes er super smart ved de her flåd, det er, at det er et multiflåd, kan du sige. Fordi flådet her, det kan altså bruges på rigtig mange måder. Det kan bruges på, ligesom normalt bombarder, hvor du binder din hovedlinje her, og din fiskestang, den så herop, og her i den ende, der har du så din fluorocarbon med din flue for enden. Så kan det altså også bruges på mange andre måder, og det kan du også se på det her lille kort, som følger med. Fordi det kan altså bruges på mange andre forskellige måder, og du kan bruge det til, at flådet det synker, hvis du har den synkende, går ned, og så en flue binder du ud fra siden, og så fungerer det altså på den måde. Du kan også bruge det til et normalt flåd, hvor du binder din hovedlinje her, dit fluelinje længere ned, og så står der altså som en traditionel flåd, står sådan her vipper og kører på. Og det synes jeg er genialt. Det er en genial måde, at du kan bruge flådet til alle mulige andre ting. Du kan også bruge det til belaste med nogle ekstra bly, og så gå ned på bunden, og så kan du altså trække det sådan, så det er et bundrig, du ligger og fisker med, eller bare kaste ud, så det ligger så ned på bunden, og så står det op med powerbait, eller gummijigs, eller en flue op i vandet, hvad du nu fisker med. Og det synes jeg der er genialt, at du har et flåd her, som er et multiflåd, kan du sige, som kan fungere til flere forskellige ting. Og jeg har som sagt været ude at teste det for at se, om det virkelig kunne passe, at når du ikke sætter hånden på, om det så lavede linekluder. Og jeg har kastet rigtig mange gange. Jeg har taget ekstremt mange kast. Det første, man lige skal vende sig, det er, at jeg fisker ikke med ret lange stænger. Altså erfaring kan være, køb måske de rigtige bombarderstænger, hvis du skal ud og fiske med flåd her. Fordi jeg går med en 7 fod stang, og det er lidt svært at kaste med. Du kan selvfølgelig lave dit forfang fluorocarbon, som sidder herfra ud til din flue. Hvad du fisker med, det kan du lave kortere, men det kan altså være lidt svært at kaste med. Men jeg har kastet rigtig mange gange, uden at sætte hånden på bremsen, for at se, kluder det virkelig. Og jeg har kastet så ekstremt mange gange, og det kan tælles på maks 1 hånd med de linekluder, der var. Og den dag, hvor det virkelig lavede linekluder, det var fordi jeg var ude at fiske, hvor vinden stod virkelig blæst, og det stod ikke fra højre side, og jeg kastede, hvad kan man sige, med højre hånd, og på højre side af mig. Og det kan altså godt have været med årsag til, at det har kludret sig i vinden, fordi det blæser meget. Men jeg har kastet rigtig mange kast, og det kluder altså ikke lige så ofte, som bombarder gør. Så er du træt af det der kluderi med, når du fisker med bombarder, så vil jeg klart anbefale dig at købe sådan nogle her Ino-flåd, INNO-flåd. Søg på Google, og der kommer masser af hjemmesider op, hvor du kan købe dem. De koster en 40 kroner stykket, så det er ikke fordi, det er vanvittigt dyrt. Og de kommer sådan her med svivel nede for enden. Det fungerer altså, og de kaster rigtig godt, og de kører stille og roligt gennem vandet, og det fungerer altså. Jeg har været også lidt spændt på herude i enden, når nu man fik fisk på, om plastikdelen herude, hvor du binder et fluorocarbon, om det kunne holde. Men
Det kan det altså sagtens. Jeg har prøvet, godt nok ikke med fisk på, men jeg har prøvet at sidde fast i bunden, hvor jeg virkelig stod og trukket, og det er altså ikke gået i stykker. Men fluorocarbon, den sprang ned ved fluen, men heroppe, der gik den altså ikke i stykker. Så flådene, de kan holde til noget, og det virker. Og så er det inden for mit koncept, multiflod. Det er jo ligesom keep it simple, gør det nu nemt. Ha' det her med, i stedet for at skal have 7 forskellige slags flåde med, så et flåd, der kan det hele. Det er da genialt. Så jeg har sådan 2 flåde med her, liggende i min fiskejakke nu, til hvis vinden står dumt, eller fluefiskeriet det ikke lige spiller dag med fluestangen, jamen, så kan jeg bare række min spændestang til, og så kan jeg fiske med de her Ino-flåde. De er altså super geniale, og det fungerer altså, og det virker altså bare. Så tag dig ud og køb sådan nogle her. Det synes jeg, de spiller virkelig, og de kan som sagt fås i flydende, intermediate og i synkende. Så tag og køb sådan en flåde, og på æsken, der følger som sagt den her med, så du kan se alt ekstra, hvad den kan bruges til, og hvordan det lige skal rigges op. Tak fordi du gad at se med på den her video. Er der nogle ting lige omkring det her flåde, som det kan bruges til, som jeg ikke fik nævnt, så skriv det gerne i kommentarfeltet nede i bunden af videoen, eller gå ind på min Facebook-side, gå ind og synes godt om den, og gå da også gerne ind og skriv det ind, hvis der er lige nogle ting, jeg har manglet, eller nogle andre flåde, som jeg ikke har set, eller et eller andet. Gå gerne ind og synes godt om min Facebook-side derinde, eller husk at abonnere på min YouTube-kanal, det vil jeg blive rigtig glad for, hvis du gad at gøre det. Ellers så håber jeg, at vi ses i vandet, og husk det nu, fiskeri, det behøver altså ikke være en videnskab, så keep it simple.